Det er en KidSafe, der har inviteret en masse børn, en masse syge børn og deres forældre til at komme her og få en fed dag med en masse flyvemaskiner og en masse mad og musik. Christoffer, han spiller derinde lige nu, og så selvfølgelig en masse racerbiler. Så vi har ligget og kørt race her med alt det bedste, som Scandleasing har haft på lager. Så tusind tak for en mega fed dag.